Første. Okay. Så må I godt lige, næste gang, så må I sgu godt lige vente lidt. Men jeg fik det. Du fik det med. Det er godt. Der er virkelig vildt lidt kamerabatteri på her. Han var der også med ops. Kom så! Det var sådan ikke. Det er du måske også. 2-0, Nicky. Du er ikke lige åndet. Men jeg må ikke sige det. Hvad er det sådan der? Hvad er det sådan der? Ikke bare holde, den skal køre. Tredje kamp. Husk nu, der er 2 minutter, hvis I har brug for det. Så gør sådan, Lasse, vil du også have mere sådan der. Ready, go! Stop! Vinder! 3-0, Nicky. Kom så, Kasper! Vi kan have spænding, ikke? Skal der være hurtighed på nu? Godt, vi har lidt coaching her fra overdommeren. Du gør træt. Han virker også træt. Jeg gør det altid. Så er der bare glober i bagen. Så 4 kamp. Dennis mod Kasper. Ready, go! Fire nul, Nicky. Har du 2 tilbage? Hvis der er lange arme, så er der lige 2 minutter. Welcome to the gun show. Det er okay at få krampe nu. Okay. Hvor er anden dommeren hen? Okay. Hvor er anden dommeren hen? Jeg er her. Jeg er lige længe ned. Det er for sent nu. Ready, go! Den kører bare. Det er det der udtryk, jeg indtægte ud igen.
Så er det 5-0, Dennis. Jeg kan ikke stoppe det nu her. Vi prøver bare ja, det er den bruger jeg også alt. Johnny, det bruger jeg også altid. Lige efter folk de har haft en hård turné, så kører jeg bare på. Så er jeg klar. Du kan det godt. Du kan det godt. Vi går ind i den sidste kamp. Kom så, drenge. Du tager gas på selv, kom så baller. Lykkes undgår lige et